Hej, og velkommen til den her video. Det skal vi lave Challenge Lotte 50 Subs Special. Og det bliver en ekstrem Challenge Lotte. Ja. Her kommer lige nogle tips for nogle af de andre Challenge Lotte, som... Ja, så har I lige set de der clips. Så, hvad, så skal vi i brusen. Og det her, det bliver dobbelt op af de ting, I har set. Det er så meget, Andreas, ned i brosen. Hvad skal vi hente? Ekstreme ting. Kommer I, så kommer I til at komme over i brosen. Ikke ned i brosen, men vi går herop. Ja. Hvad skal vi hente? Mange stærke ting, men måske er nogle af tingene der er så stærke, at vi ikke engang kan finde det i brosen. Men det kan jo være sure ting og alt muligt. Jeg kender nogle sure ting i brosen i hvert fald. Ja, der er mere sure ting, end der er stærke ting. Umbart. Ingen ved faktisk hvorfor. Vidste de godt. Det er det 8. afsnit. Jo. Okay. Ses i brusen. Så vi kommer her i brusen af, ikke rigtigt, Andreas? Jo. Så. Jeg vender lige kamera om. Sådan der. Så hvad skal vi lede efter? Hvorfor er julekalender til dyr? 10 kroner. Unge jule. Jeg siger lidt dyrt. Det er en hel kasse. Fint nok, hvis. Men ikke god idé. Men her er den hylde, vi skal være på. Ej. Nej. Skal vi drikke eddike? Jeg tror, man bliver helt syg af det. Tror jeg også. Lige så tæt på mig. Kameraet. Hvad har vi herover? Ej, Andreas. Sild. Skal vi gøre sild? Jeg tror, man får helt ondt i maven med det her, fordi skal de ikke steges inden eller hvad? Nej, det skal lige se. Ej, det ad. 18 kroner for en sild! Ja. Nej, er det. Andreas, det store tal, det er det rigtige nummer. Det er, hvis man skal have 2, så er det 31. Ej, det er ulækkert. Ja, ikke? Kom ud, hvis vi skal tage det ind med en. Ja, vi skal. Vi finder lige de sidste ting, for ikke at kede jer. Og vi er tilbage igen. Og der er mange forskellige ting. Ja, sådan der. Sådan justeret. Og hvad? Den første ting. Sild. Andreas, da han hørte, hvis vi var sild. Fuck nej. Bip nej. Andreas, jeg har allerede klippet det der ud. Hørte den lyd? Det var mega forfriskende. Hvad? Anmelding af dårlig kvalitet. Den faldt den med ned. Nej, det var nok meningen. Hvad? Jeg troede, det var noget, der havde en kamp, men det var bare sådan en. Andreas, læg den på den her. Læg den på låget, og så sæt den den anden sted. Så. Ej. Jeg tror bare, vi skal skære sådan en over, fordi den er fandme stor. Det sagde hun også i går, ikke? Har du smagt den før? Nej, men altså, jeg har smagt det på mader, hvor det var stegt, og det her det er råt. Men jeg kan godt spise dem og rot, men dør ikke af det. Min morfar... Prøv at lukke til den. Vi hører noget. Vi har brugt 150 kroner på det her. Det har bare været dårligt. 152,5. Don't have to be perfect. Vi spiser ikke meget af det her, fordi begge to havde sild. Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan tage det her. Jeg tager den lille. Nu tænker Andreas bare. Fuck, jeg hedder det nu. 3. Det bliver ikke så godt. 2. 1. Der var lige en lille teknisk fejl, så
Vi fik ikke mest af klippet af, Mick. Men så ser lige klippet igen. Fejl. Ja, jeg har lige været ude at skylde munden. Ja. Nu er det bare klaret, og jeg troede, det var vand herinde. Så vi spiser det igen. Så 3, 2, 1. Andreas, hvad var det, du sagde lige for, at vi ikke skulle spytte ind i... Føj, vi kommer tilbage lige om lidt. Det gør vi aldrig igen, og ja. Lækkerier, som det plejer at være. Der plejer at være udfordring, snacks, og i den her video også udfordring normalt. I den her video er det 5 udfordringer og 3 snacks. Ikke 3. De er 2 snacks. De er en Oreo og de der 2. Jeg tror, sådan. Fuck den scene. Nej, det er nej, den er... Andreas, det er den vi... Det er den scene, hvor vi spiser. Nå ja. Det er fordi, Andreas har en... Jeg tror lige, vi klipper det der ud. Gør vi ikke? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4. 4. Så der. Så har vi en kanin og 4 æg. Og ja. Så skal vi... Ha, noob. Mm. Vi venter begge 2 point. Min smelter, kom nu! Smelter? Just kidding. 3, 2, 1. Overraskende. Videre til næste ting. Stadigvæk. Vi glemte at give jer, hvordan vi synes om de her æg. Jeg er ikke færdig endnu, André. Ja. Hun er lige blevet færdig. Martin, jeg gør det med mad. En papir. 3, 2. Jeg glemte traditionen. Tre, to, en. Det gik ikke så godt. Jeg prøv at bare. Lad du egentlig en ny scene der. Jeg glemte lige at fortælle jer, at de her æg, de også er her. Mhm. Klip 2. Det er Andreas prøvede at sluge den med det samme. Au. Mhm. Det var den samme. Jeg prøvede ham. Hvorfor jeg laver det her? Fordi vi var med i den originale video. Vi skal klip. Ja, det er det der klip. Ja. Prøv lige skriv. Fordi jeg er ret sikker på, at vi har haft den her. Men Martin sagde, at vi åbenbart ikke havde den. Men den der har vi til gengæld ikke haft. Jeg spiser den her først. Wait a minute. Han har ikke flere æg. Ikke mere æg, Andreas. Ikke flere æg. Andre. Hvis du gør det igen, så er du æg. Det er bare... Det er så lidt. Og jeg gør ikke det, jeg gjorde for 2 år siden. 3. 2. Wait. Hvis vi skal til at skifte, så er jeg ikke glas. Så han skærer den.
sker. Underholdning, Martin. Æg. Du har afbrudt mit æg. Derfor havde jeg også baby mamma. Fordi du lader som om du er en baby. Er den noget på gulvet? Det var ikke en god joke. Fuck nej. Okay, vi klipper ikke de der pipen ud. Fordi vi klipper ikke pipen ind. Fordi det er vildt valgt, der er sjov som den er. Så prøv lige at vise den klip igen. Andreas, det... Tag den køkkenrulle og rengør den. Og spis det fra din ske, og du tager den igen. Hele din ske. Det her, det er straffen med at starte først. Det er ikke så godt, når tingene ikke går, så er det godt. Det er det bare ægelt. 3, 2, 1. Vi skal slutte. Bip, nej. Men det er til gengæld ikke så slemt, at vi skal gå over til håndvasken. Hvis du husker den her, så skal jeg have den anden. Den anden! Vent! Det er en lille... Jeg havde tænkt mig. Det er derfor. Nej! Prøv at se, den her den er meget mere fast. Den anden det er bare sådan helt... Liquid. 3, 2, 1. Vent lige. Hvordan går det, Andreas? Jeg slugte den bare. Ja, jeg mangler egentlig at sige noget. Følg min YouTube-kanal Skovhand. Jeg har slettet alle videoer. Men jeg har én video, som er aldersbegrænset ved en fejl. Det kan godt være, at jeg laver flere videoer. Det ved ingen jo. Så er det tid til snacks. Og vil I høre, hvilken snacks det er? På gæt, hvad det er? Oreo! Woo! No, no, no. Det er den eneste snack, André spiser. Det er Oreo. Ja, det er hovedet. Hvad er det så for nogle snacks? Jeg spiser æggel. Det er ikke engang sjovt. Det der, det var æggel. Hej Martin og Andreas. Vi lader video! Tys! 3, 2, hav. Oh, fuck lyset. Hvorfor skal lyset være så ægget? Sådan der. Det er lækkert. En igen. Du tager et Oreo, Natasha. Eller noget æggel. Okay. Skal du have noget æggel? Det var challenge lørdag. Det kan jeg godt se på en mandag. Om til tirsdag. Nej, det er lort. Og dagens sponsorat er Natasha og hendes fulde team. Dårlig hold. AGF. Hvad fanden? Hvad så? Til middagen fandt jeg ikke engang fan ud af fodbold. Jeg spiller fodbold igen. Ja, og jeg er stolt af dig. Ja.
Og jeg ved ikke, hvad min yndlingsklub er. Skriv i kommentarerne, hvilken en, det skal vælge på. Hvor skal du have mit hjemmehold, HFF? Mm. Mm. Det var det, der var lige der. Nej, det er fem ting, det glemte jeg. Det var det, vi gider for. Åh, prøv at. Nej, har vi ikke hørt dem, der vidste? Ingefær. Det er ingefær. F, nej. Åh. Oh. Her. Hvorfor ikke? Du tager bare ind. Du er ikke det, det er ægget. Du er ægget. 3. Skal man bare spise af den, eller hvad? 2. Ja. 3. Fuck nej. Fuck nej. What are you doing? Fuck night. One stack. Hvad rater du? Det er stærk. Men jeg kender noget, der er meget stærk. Andreas, vi skal bare spise Canada Reaper i en af videoerne. Jeg er ved at blive vant til chili, fordi vi spiser så meget chili i den her serie. Åh, hæ! Hvad er du på at se Carsten? Carsten? Og vi har fundet dansk andet sponsorat, og det er soptilcarsten.com. Hvad synes du om det, Martin? Spis. Spis. Det er snart ligger der oven på lægget. Det er... Alle kan glemme om Ingefær. Ingefær er mega dårlig køst. Carsten. Hvis du er med i videoen, skal du smage. Jeg har skulle spise den her story. Smag en Ingefær. Hvad er den med det her råd? Okay. Natasha. Du er nødt til det. Fanden skal... Nej. Ja, det er bare bedrøveligt at drikke citronen. Du er nødt til det. Spis den! Hvorfor? Spis den! Hvorfor? Hvad fuck har I lavet? Spis den, eller jeg tager dit hamster. Jeg har din reaktion på video. Jamen, jeg har også Andreas reaktion på video. Giv mig det der. Nu skal vi bare rode op igen, Andreas. Væk, vi mangler hvad er det, jeg gerne vil kæft med det. To snack, en snack og en og to dårlige ting. Lad os lige tage de små mini-snacks. Martin han valgte at tage sådan en lille bubblegum, og jeg tog Smarties. Og ved du hvad? Det her, den der Martin han har, den koster 15 kroner. Den her koster 10 kroner. For at snige. Nej, det er det. Det er det til. Åh, de er store, dem her. Ej, må se. Fuck det. Nej. Andreas, der er kun 17 af dem i den. Ej, den ser ægge ud. Tak dig selv.
jeg skal lige have nogen. Det her tykker må vi gerne anbefales. Men du bliver træt af det. Man vil altid have mere. Men Tas, du er ikke sej. Siger du? Vi har noget mere ud af den. Vi klipper lige. Det er sådan dræs bare lige. Bare. Nu sender hun. Det er tid til Charlie noget der. Jeg tror, min storebror vil gerne have dem her. Hvem? Min storebror. Andreas, kom herover! Jeg kan lige tage færdig. Hurtig om 3, 2, 1. Skal du være færdig om 3, 2, 1. Det er så døj jeg bare. 1. Hold dem tilbage. 2. Man kan godt spise lidt. Jeg tror i hvert fald, vi skal have 5 bær, inden de begynder med at være sådan rigtig stærke. Vi tager 1, hvis den ikke er stærk, igen. Hvis den ikke er stærk, 1 igen. Skal vi prøve at sluge 1? Vi skal bare 2. 3, 2, ja. Ej, jeg er så stærk. Level 1. Det gode ved dem her, jeg godt kan lide, det er, at man kan bare sluge dem, uden de er stærke. Lars, du skal ikke bare sluge den. Okay, fint. Så går vi videre til level 2. 2 gange. 3. 2. Det er 5. 3 gange. Nej, vi skal tage 5 nu. Hvad er det, vi gør? Hvad har vores krop fortjent? Chili? 3, 2, 1. Det er kun rigtig gangster, der kan gøre det her. Det smager edderkop med ægget. Jeg skulle tage at tage chili ind i mine øjne. Nu skal vi vente 10 sekunder om 3, 2, 1. Lige kom ud og se det. Så sker med Martin. Martin? Martin? Hvor fanden er han? Martin? Hvad fanden? Han stod absolut og drikket af selve. Ja. Jeg var nødt til det. Jeg ved godt, du kommer aldrig til at være en god kameramand i fremtiden. Ja. Vi giver dem til Niklas og ser en reaktion. Og hvis ikke Niklas er, så er det Martins storbror. Nej.
skal du have dem. Vi tvinger dem til at få dem. Og det er ikke ved det, så har jeg fået et ring light. Eller Martin har. Du skal ikke tage mit æg! Det her, det er ægget. Tag mega æg. Jeg tager dit æg, Andreas. Har du bare været nede i brug? Jeg købte en hel chokolade, eller hvad? Nej, udfordringen. Spis den der igen. Ja. Tre. Ja, jeg skal bare lade. Kom. Vi skal lige frøde. Jeg skal spise min øje på tålen, at det ikke kunne få det før. Dressing. Og det er ikke bare en lille dressing. Det er mango dressing med chili. Jeg kan i hvert fald ikke sige, at det her ikke er en special. Så. Det er en udfordring i den her video. Hvorfor har jeg udfordret ja til det her? Ja, faktisk. Hæld op. For det værste er, at der er ikke nogen lækkerier til det. Jeg har vi allerede gjort. Tandslot 5. Ikke så meget. Det er faktisk overraskende, fik jeg lige meget. 3, 2, 1. Fuck! Nej! Andreas gjorde det samme igen, som mig. Der var ikke andre muligheder. Toilettet. Det var låst. Kom ind. Det, nu er det ikke låst mere. Jeg tror, han blopper hende af mad i hvert fald. Han får kun mad om aftenen, Andreas. Hallo. Skal lige have en foodkiks. Nå, men i hvert fald, det var alt for den her video. Og ja. Og så der, ja.